Tror du, man kan lave alle slags kager til haskager? For eksempel haskransekage og haslagkage og sådan noget? Altså, jeg ved det ikke, men jeg tror sagtens godt, det kan lade sig gøre. Vi tager til Næstved. Her er 42 stande, hvor man kan lære nye evner. Og jeg har én challenge i dag. Jeg vil se, hvor mange af dem, jeg kan nå at lære i løbet af de næste 9 timer. Så velkommen til DM i Skills 2019! Jeg håber meget, at der er et eller andet, jeg kommer til at kunne finde ud af, men lige nu er jeg ikke specielt forhåbningsfuld om det. Du kan lære at binde jern. Okay, ja. Så tager du bindetrækken, så drejer rundt, så strammer op, så drejer rundt, så strammer. Oh my god, det er jo næsten ligesom at lave knog. Sådan cirka. Måske lidt længere. Ej, Jesus. Den var tungere, end jeg havde skruet, den her tang. Jeg synes bare, det man kommer ud og laver noget, og kommer ud til forskellige, mange forskellige opgaver og prøver nogle forskellige ting. Ja. Jeg synes, det er meget alsidigt og meget spændende. Jeg kan afsløre, at jeg har lige åbnet min dimmer, i stedet for at lukke den. Oh yes! Ja, ja, ja. Så kan du faktisk bare klæde spidserne af. Okay. Jesus Kristus, skal man være ret stærk for at være bygget? Ikke just. Man skal lige tage lidt fat. Man vender sig hurtigt til. Okay. Er der ikke noget, jeg kan lære her? Jeg fjerner stenene, og så skal du lægge dem, som de ligger nu. Ja, lad os prøve det. Jeg kan ikke 100% huske, hvordan mønstret så ud, før vi gik i gang. Okay. Jeg kunne godt mærke, at jeg har ikke den største geometriske sand, så det der med lige at få det til at se sådan lækkert ud, det var ikke vildt nemt, men det var helt vildt sjovt. Vi tager en klat mørtel op på skeen. Og så finder du en sten. Den snor, det er den, du går ud fra i forhold til højden på stenen. Hvor stærk skal man være? Altså, løfter man ikke meget? Altså, man løfter ret meget, og man skal selvfølgelig huske at løfte på den rigtige måde. Jeg er i gang med at lægge en mursten, så jeg mørtler, og jeg fuger. Er du også god til at blive kuse i Minecraft? Ja, det er jeg vild til. Nice! Ja, det er ungdomsspillet. Det er det fandme. Ja. Altså, jeg elsker Minecraft. Er der noget, man kan prøve her? Jeg er relativt bange bare for fyrbødslys. Yes! Jeg vil gerne holde med kniven, så hånden længere væk. Okay. Ja, så. Så tryk det over. Det er også bare første gang, jeg prøver en flammekaster. Jeg lyder måske lidt som en pyroman, men det dufter helt vildt godt. Jeg er vild med det. Men anlægsgardner laver meget. Vi er det eneste sådan erhverv som håndværker, som arbejder med levende materialer. Jeg er det, man kalder en grå gardner. Jeg er helt klart mest til at lave fliser. Hvad er det, jeg kan prøve at lære her? Her kan vi plante planter. Jeg skal til at plante nogle blomster. Så jeg er allerede på 5. Yes, hvor er det fedt, mand! Er tækkemandsuddannelsen populær blandt de unge?
Det er den værd at blive, ja. Jo, vi får flere og flere ind på uddannelsen. Vi har været helt ned på 2-3 styks på uddannelsen, men nu er vi oppe på 11 styks, tror jeg nok, i år. Så det er rigtig fint. Du kan se den væg der. Den er meget moderne, og en modul, som kan sættes op alle vegne. Der håber vi, at folk får lidt øje op for det. Så har jeg allerede fået brød en hel masse herude på Skills, så jeg er virkelig blevet godt frokostsulten. Så har jeg fået lidt frokost, og nu er jeg mega pumped til at få nogle flere skills. Hvis du skulle, hvor hurtigt kunne du så skifte en pære? Åh, det går meget stærkt. Bare skru den løs og skru den i igen jo. Tror du kunne gøre det på under et minut? Ja, under et minut. Ja, det vil jeg godt. Så er der noget, man kan prøve her hos jer? Du kan tage en stikprop på kablet her, og så kan du sætte den i stikkontakten, så lyser den. Jeg mener, at jeg tænker, at det ser helt vildt kompliceret ud. Lad os prøve. Prøv det. Ja. Okay. Jeg tænker, at jeg skal hive ret godt til for at få det her kabel igennem. Åh! Oh. Bare spænd igen. Okay. Eller spænd hjelmen, som man vil sige. Man kan godt se, at hun ikke har prøvet det før. De andre her på stand, de lykkes faktisk i at lave lamper med lys i, så jeg er også forhåbningsfuld for, at jeg lykkes i det. Tag om ledningen. Drejer den sådan her. Ja. Så alle de der bukker ud til siden, hvis man kommer på plads. Ja, så alle femrehårene, de sådan, ja. Der er faktisk ikke noget med den her proces, der lykkes for mig. Okay. Så tager du den her. Ja. Og så tager du op. Yes. Så må vi se, om den er... Ej, hvor antiklimatisk. Jeg er ikke lykkedes i at lave el. Det kan være, det er pæren, der er... Ja, det var Yay, okay. Så. Yes, fedt. Jeg har fået min egen elpære, som jeg også selv har bygget, og jeg synes, det er helt vildt, at det lykkedes. Nej, jeg tænker ikke, at jeg skal have laks på min laksemad, fordi altså, man skal jo være innovativ. Så jeg laver mig en løgmad. Okay, taste test. Ja. Intenst. I dag kan du prøve at gå i lidt molekær køkken. Vi har noget algin, som vi har blandet op med vores mango juice. Det udvandrer alger, fungerer ligesom husplads. Så lige så snart du rammer det her vand, som du kan se her, som er deraliseret vand, hvor vi har tilsat calcium, så danser der en hinde rundt om. Så når vi putter den ned i det her ganske almindelige rene vand, så kan du se, den er sat sig som kugler. Ja. Og så smager det af mango. Du kan lave det på kaffe, du kan lave det på gulerod, du kan lave det på alle flydende væsker, som du har lyst til. Ja, fedt. Altså, de har allerede sat sig. Lige så snart de rammer overfladen, så de sat sig. Ja. Og der er ikke, altså, du skal selvfølgelig passe på, men du behøver ikke være helt næser med det. Det smagte ret godt, men jeg fik også lidt serviet, som ikke smagte så godt. Alubyggere, de er jo hovedsageligt dem, der står og producerer døre, vinduer og facadeelementer. Her der kan du få lov til at prøve at samle en stump af en dør, hvor du kan få lov til at montere låsen og håndtaget i. Som er det, der er med til at hjælpe med, at døren fungerer. Derhjemme, der har jeg simpelthen en dør uden håndtag i, så jeg kunne ret godt bruge nogle tips. Ja, jeg kan afsløre, at det ser helt vildt nemt ud, men jeg tror, det er en af de slags ting, der kun ser nemt ud, som ikke reelt er nemt. Så den her skulle I først. Ja. Det kan jeg godt finde ud af. Og så skulle der skruer i. Ja. Lige nu er jeg helt vildt meget optur over, at det går ret godt, men jeg er virkelig glad for, at jeg i hvert fald kan finde ud af at skrue dem her i. Yes! Ind igennem! Ja, lige nok. Det kan godt være lidt svært at få dem til at sidde. Hold da færdig! Super godt! Hvad sker der? Jamen, jeg har rent faktisk bygget en dør, der virker. Nice!
tur over at have prøvet, hvad Alu bygger, fordi jeg kunne både finde ud af det, og så var det også helt vildt sjovt. Så er de første 10 overstået. Hvad er det værste, man kan skylle ud i et toilet, tror du? Det er svært. Jeg tror, at kemikalier, der ikke må komme ned i brusvandet. Hvad er det, man kan lære hos jer? Jamen, det er, at man kan lære at samle til en figur ud af det, der kaldes presrør. Og jeg kan afsløre, at jeg plejede at bo oven på et VVS-firma, så jeg føler jo faktisk, at jeg lidt har det i blodet. Jeg bør være god til det her. Okay. Tre, der er tid på? Ja. Nej. Jamen, så vi starter nok med de her hjørner herude. Yes. Trine, du har 3 minutter. Jeg tror, du skal skynde dig lidt. Nej, den passer ikke der. Ja, 1,5 minut tilbage. Du skal nok til at skynde dig det. Ja. Okay, den der. Så den der. 1 minut og 10. Mikkel, du stresser mig. Ah. Er du sikker på, at du har givet mig alle løsdelene? Ja. Hvad? 40 sekunder. Ej, nu vil jeg bare gerne have alle delene på. Desværre. Okay. Det er fint nok for en nybegynder, vil jeg sige. Man lærer det jo stille og roligt. Jeg skal til at gætte de her bælfrugter, hvad de er. Og jeg tænker umiddelbart, at jeg har en ret god chance, for jeg spiser næsten bælfrugter hver dag. Røde linser. Den er der. Grønne linser. Den er der. Kikærter. Black eyed. Så hestebønner. Ja, det er korrekt. Ja. Så kan du få lov til at smage sådan en lille dadekugle her. Ligner jeg ikke sådan en meget god medvært der? Jo. Jamen, der skal jeg gætte grøntsager. Grønkål. Artiskok. Kan ikke rigtig ligge, der var. Bolsjebede, det smager helt vildt godt. Fjernefrugt. Og dragefrugt, og glaskål, og pastinak, som man lægger her. Og så den sidste har jeg et spørgsmål til jer. I min vennegruppe har vi en meget stor diskussion, for jeg synes, det er meget, meget sejt at kalde dem aubergine. Og folk siger, at det overhovedet ikke er sejt, så hvad synes I? Jamen, det er herre sejt. Ja, det er helt vildt sejt. Jamen, så er vi på vej hen til sosu. Hvad er det præcis, man laver som sosu? Jamen altså, det indebærer meget det job. Men det handler om at yde omsorg til andre mennesker og hjælpe, hvor man kan. Så møder vi jo en del fordomme, som I tør bare røv, og I drikker bare kaffe og sådan noget. Og det synes vi jo ikke. Her der viser vi en model af for eksempel en rygerlunge, og så en normal funktionel lunge. Det er selvfølgelig griselunger, ikke menneskelunger. Der sker det lige nu, at jeg skal til at røre ved en lunge. Det er rygerlungen, du er fat i her. Ej! Det føles så mærkeligt. Åh, den er blød. Den er meget blødere i det, og det er fordi, at dine lunger er mere elastiske end rygerlunger. Ja. Jeg ved godt, det her lyder super creepy, men jeg tror, den ville være virkelig rar at sove på, altså som pude. Den er super blød. Det var simpelthen så vildt. Nu har jeg reelt set, hvordan et rygersvin ville se ud. Meget af det er jo de kvalifikationer, du ligesom har selv. Så der er et vis ønske om at organisere sig og planlægge en rigtig masse. Generelt set ligesom holde orden og holde overblik. Ikke? Man kan sige, at hvis man har haft et større arrangement, så kan det godt være, at du får sådan et los nøgler tilbage, ikke? Og så skal du så sætte dem op. Og jeg kan se her, at Sammy fører. Jeg kan afsløre, at jeg har været i andre boder, hvor Sammy også fører det. Mm. Så nu går der sådan lidt, der går lidt konkurrence i den for mig, for jeg vil ikke have, at Sammy fører i alle boderne. Jamen, jeg skal til at sortere nøgler op på et nøglebræt så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Sig 3, 2, 1, go. Det skal gå lidt stærkere, tror jeg, for hun skal kunne slå ham i hvert fald. Ej, jeg var ikke engang tæt på. Jeg trænger virkelig til et hvil efterhånden. Nå, jamen,
Der er en her, der skal til at have et hvil, så hvis I ikke flytter jer, så tror jeg, jeg ligger mig ovenpå jer. Jeg er så træt. Så nu skal jeg hen til frisøren og have lavet fletninger. Wow! Hvordan finder I ud af, hvilken frisyre, der vil klæde en? Du er slank. Ja. Ja, det vil sige, at du vil også kunne bære en frisyre, der var kort. Ja, det har jeg faktisk også haft. Ja. Så nogle gange, hvis det kommer helt herned, så kan det godt være sådan et hår, der kommer med et menneske. Ja. Hvilken frisyre skal man lave, hvis man ikke skal vaske hår i en hel uge, og det skal blive så lidt klam som muligt? Så er det helt klart den her frisyre, du skal køre. Ej, det bliver da meget flot med de fletninger. Tusind tak for frisyren, det blev sindssygt flot. Så nu er jeg totalt klar til at gå videre på skills. Julie Louise Rasmussen. Anna Holm Pedersen. Jeg tog i mikrofonen, jeg troede, jeg skulle... Nej. Det er seriøst, altså, vi er bare frisyrtyperne. Altså, vi er bare... Så er der 15 down og rimelig mange flere to go. Mikkel, vi har heller ikke talt med gourmetslagteren. Og jeg er lidt spændt, fordi jeg spiser ikke kød. Så det bliver spændt at se, hvad jeg kan lære. Jeg kunne godt forestille mig, at min søde kameramand Mikkel spiser flæskesvær. Ja. Tag den op. Ja. Prøv at mærke lidt, føl lidt på den, og så skal du skrive ned, hvor meget det er, du tror, den vejer. Okay, altså den vejer mindre end en nyfødt baby. Nu har jeg to drenge, så det giver dig ret i. Det ja. Gør det. Det gør det. Mere end en liter mælk. Jeg tror, den vejer 2,3 kilo. Og så sender vi en sms til dig, hvis det er din kameramand, der har vundet flæskesvær. Ja, awesome. Jeg har hørt, at gaffeltrukmanden er lige herovre, så jeg vil se, om jeg ikke kan finde ham. Er det dig, der er gaffeltrukmanden? Det kan man sige. Jeg hedder Mogens Frederiksen. Og jeg har egentlig på et opgave at passe den her lift, hedder det nu, og ikke gaffeltruk. Nå. Det er en lift, ja. Og køre nogle mennesker op og ned i den, så de får en god oplevelse, kan se tingene lidt for ovenaf. Det vil jeg helt vildt gerne prøve. Og altså, jeg lykkedes i at kravle op i liften, som ikke hedder gaffeltruk. Så kører vi noget power på den her. Vi er ved at blive hejst op. Det er helt vildt fedt. Og den ryster lidt, hva'? Ja, den ryster en lille smule. Ja. Jeg tror, det er omkring cirka 4-4,5 meter her. Jeg har ikke kørekort til en personbil. Vil jeg godt kunne få kørekort til sådan en her? Ikke andet, du skal have kørekort til en bil, inden du må køre den. Okay, ja, så jeg kan ikke bare få det her? Nej, det kræver ikke et certifikat at have den, men man skal have et kørekort for at få lov til at køre med den, ja. Okay, det kan være, jeg kan få traktorkørekort. Det kan du gøre, ja. Lige nok til. Det kunne være en mulighed. Ja, ja. Alt er chance, ja. Det var virkelig sjovt. Så cool. Det var tømrer, der var det. Okay, den er stand 97. Så vi skal hen på midterrækken. Nej. Undskyld. Jeg har meget stor glæde i, at slår nogle streger op, ligesom vi har profilerne hernede, hvor man starter med en pind, og så slår man nogle streger og skærer efter den, og så lige pludselig så ender det med noget tredimensionelt, ikke? Man kan prøve at skære sådan en skifte, som der er her. Vi har egentlig gjort forarbejdet, og så streget dem op for jer, sådan så man har et sadelhak her og enden, og så smigen herop til, at den passer op på det, der hedder en grat herop. Jeg kan ikke på nogen måde huske, når jeg sidst har sadet noget overhovedet. Så bare fylde med ned der, og så hvis der, så vi fylder ned der. Hvor hurtigt kunne du fælde et juletræ, tror du? Fælde et juletræ? Altså, ved at save, så er det jo en forskel, men hvor vil det lykkes til at fælde et juletræ? Gør man ikke? Laver det selv. Jo, det tror jeg faktisk, man gør. Det der er altså meget fint. Ja. I forhold til, at det ikke rigtig er en ja. Ja. Ja.
over til bagerne og get mel. Og det er jeg ret spændt på, fordi jeg sådan skal smage på melen uden noget. Selvfølgelig kender jeg dem ikke længere og så videre, men jeg har kendt nogle mennesker, der godt kunne lide at spise haskager. Tror du, man kan lave alle slags kager til haskager? For eksempel haskransekage og haslagkage og sådan noget? Altså, jeg ved det ikke, men jeg tror sagtens godt, det kan lade sig gøre. Man kan prøve at gætte nogle slags meltyper. Ja, fedt. Første er hvedemel. Og der vil jeg gætte på, at det nok er den lyseste af dem. Durum, som plejer at være en, der er lidt gullig. Grahamsmel, det er noget, jeg bruger rigtig meget derhjemme, så den burde jeg jo kunne genkende. Den her måske. Groft romel. Det kunne godt være den her. Fuldkornshvede. Vi kommer meget gerne hjem med. Der tror jeg, det er den her. Så det er også rigtig alt sammen. Det kan være, at vi også lige skal hilse på glarmesterne, imens vi er her. Hos os, der kan man prøve at skære et hjerte på et lille stykke glas. Må jeg prøve? Ja, det må du. Fedt. Kan du høre den lave en lyd? Ja. Den lyd skal vi have hele tiden. Kan du høre, du skal trykke en lille smule hårdere. Præcis. Der kom faktisk den lyd, der skulle komme. Det var da udmærket. Ja. Så skal man køre hele vejen rundt. Det betyder, at du bliver nødt til at bevæge dig en lille smule. Der kom lyden. Mere lyd. Ja. Yeah. Den klarer sig fantastisk. Så man skal bare have mod til at gøre det, så skal det nok lykkes. Nu fuckede det lige lidt op. Kan du se, du har faktisk skåret hele vejen. Du tykker lige på glas. Så. Ja. Så fik du skåret hjerte. Nu er det jo skarpt på kanten. Det er glasset, når vi skærer. Så derfor så tager vi lige den her. Sådan her. Jeg står lige og skiver hjertet her. Fedt! Nej, jeg er en lille gummel, vi kan putte det ned i. Ja. Jamen mange tak. Så er vi på 20. Hvad sker der? Man laver alle mulige slags ure. Det er i alle størrelser. Og hvad er det, man kan prøve her på jeres stand? Så har vi noget her, hvor man skal gætte, hvad de forskellige dele hedder. Det, der skal ske, er, at jeg skal i gang med at gætte, hvad de forskellige dele i et ur hedder ud fra de her bitte små dimsedutter her. Så det kunne måske godt kunne det være den her. Det her det kunne godt være et tandhjul, hvis det står noget sted. Det gør det ikke. Elektronik. Det er ekstremt småt, det de arbejder med. Kommer I ikke nogen gange til sådan at smide det væk? Altså tabe det på gulvet og sådan noget? Altså, hvis du tager for hårdt med korntanken, så kan det godt blive skudt væk. Jeg kendte engang en, som gik ind i en andens hus og stillede alle urene forskelligt, så der var sådan et minut imellem dem. Vil I synes, det var en sjov prank? Nej, fordi så kommer man til at stille det hele igen. Jeg tænker, at det gør særlig ondt, når man sådan er urmager. Som min jyske mormor vil sige det, det er en lille skiderik, den der. Oh my god. Jeg kan se, at der ikke ligger noget der, fordi der ligger to ting her. Ja. Men viseren har du rigtigt, batteriet har du rigtigt, skruen har du rigtigt, elektronikken er rigtig, den er forkert, den er forkert, den er forkert, den er selvfølgelig rigtig, fordi det er glas. Fjederen, den er forkert, og den er forkert, den er rigtig, og den er forkert, og den er forkert. Så overordnet 50-50? Så er det cirka deromkring. Fedt! Er jeg tilfreds, altså? Det kan jeg godt forstå. Altså, jeg fik cirka halvdelen rigtig, så det er bedre, end jeg havde troet. Vi er på vej hen for at prøve noget, som jeg ikke helt ved, hvad er. Men jeg er spændt på at finde ud af det. Mulighed for at lave små lækre biler, som dem, vi ser her. Ja. Skal det limes, eller hvad? Det skal limes, ja. Hvis du nu, altså hvis du var ligesom Emil fra Lønneberg og blev låst inde i et lille skur, hvad tror du så, du ville bygge? Jeg tænker nok, at jeg vil bygge måske en stol, faktisk. Det er mega konstruktivt! Ja. Så den er færdig. Ja. Heroppe. Ja. Der skal vi til at lave din hjul.
og nu skal hjulene faktisk bare på. Åh, det er dejligt. Jeg elsker at hamre. Jamen, tusind tak. Det var så lidt. Ja. Fedt. Ha' en god dag. Hvis man var strandet på en øde ø, tror du så, man kunne isolere et hus med menneskehår? Det ved jeg ikke. Du skal godt nok bruge meget af det, men jeg har ingen anelse. Det, du kan prøve her, det er rent faktisk at lave en bøjning selv og ligne den. Vi har kørt mange konkurrencer med de unge mennesker, og de synes faktisk, det er sjovt. Det er, vi har en skæreskive, og så skal vi lave en bøjning. Okay, og hvad er en skæreskive? Den skæreskive, den viser dig, hvordan du skal skære din geometri på din slange. Okay. Så tager du den der, ja. Og så holder du fast på slangen på den ene side her. Ja. Og så er det vigtigt, at du forsøger at føre kniven hen over snittet her. Et stræk ned igen. Eller roligt. Ikke så meget tryk, men mere rent snit. Ja, og så tilbage igen. Stil og roligt. Og igen. Sådan. Den blev ret skæv. Ved du hvad? Det er jo det. Og det kan man så tage i betragtning. De der gutter derinde, de kan altså skære det rigtig, rigtig fint. Hvis vi lige skal sammenligne vores evner her, så synes jeg godt, man kan se, at jeg er der ligesom ikke, jeg er der ikke helt endnu, tror jeg. Åh, det kan man godt lugte. Sørg for, at de løber sammen. Ja. Hold da, Ferie. Vi står og putter klæber på de her rør, og det lugter rimelig kraftigt, jeg vil sige. Den kommer lige op i næsebordene der. Kan man, ligesom man kan få malerhjerne, kan man så få klæberhjerne? Hvis du står i det her en hel dag, så er det muligt, ja. Ej, det er noget andet end en normal klæbehjerne. Nej, jeg kan godt sige dig, at det er ret hårdt. Det er ret kras. Det du gør her, det er, at du sørger for, at de er lige. Ja. Så sætter du dem sammen her, og så kører man stille og roligt. Du tager bare fat, så kører man stille og roligt rundt. Ja. Så har du lavet din bøjning. Ja, jeg synes, det ser helt vildt godt ud. Den er godkendt. Ja. Nå, der ser der grandgivligt lidt tomt ud, hva'? Og nu skal vi hen til mediegrafikerne. En konkurrencekørende, hvor du skal lave et bogmærk til et kaffeshop, hvor man kan få lov til at tegne sit eget logo. Det skal noget med kaffe at gøre. Eller kærlighed, da firmaet hedder Coffee Love, og så skal det være inden for den cirkel, vi har sat. Ja, altså, jeg prøvede jo at tegne en kaffebønne, men det ligner rimelig meget en B, så... Altså, du har fået valgt, eller ramt kriterierne godt. Du har jo illustreret et lille maskot til dem. Jamen lad os få den på sæde. Ja, super. Nu er vi på vej over til konditorerne. Men jeg tror egentlig lige, at jeg vil starte med at se, om jeg måske kunne ligne en konditor. Altså, hvad siger du? Ser det godt ud? Man kan tage en kage. Og så kan man dekorere den, så godt man så kan. Jeg tror, jeg vil lave sådan lidt abstrakt og vildt sprøjteteknik. Holy moly, der er meget. Jeg havde forestillet mig, at det ville blive sådan lidt Picasso-agtigt. Det var ikke sindssygt flot. Det er ikke sådan, så jeg ville have serveret den her til et bryllup. Så er vi på 25 stande. Så er der lidt forskellige materialer på, og så skal man prøve med bind for øjnene og stable dem ens i højden. Hvor mange fingre har jeg her? I don't know. Hvis du kom hjem og skulle lægge et gulv hos nogen. Om jeg så ville gøre det med bind for øjnene? Ja, nej. Vil du dømme dem, hvis de gerne ville have lagt falsk græs i stuen som gulv? Nej. Det vil de selv om så de tager noget af skotstjerne. Det er jeg ligeglad med. 3, 2, 1, nu! Udmærket. Det er til den rolige side, må jeg sige. Det er den sidste, du stavler nu, men så skal du til at mærke, om de er rigtige hele vejen op bagefter. Ja.
Du har lidt problemer, kan jeg afsløre. Prøv at mærke på den side herovre. Og vi er ens hele vejen dernede af. Ja, det er de ikke. Nej, det skal de, det skal de gerne være. Lidt mindre glat. Ja, præcis. Ja, tiden går, klokken slår. Nej, nu bliver det endnu værre. Det kan jo være, den skal vendes på den anden led også jo. Så er det nummer 3, vi skal kigge på. Ja da, nu er den der. Det er da fint. Er den færdig? Ja. Ej, ikke helt. Ej, det så jeg ikke engang, mand. Men rekorden er jo 12 sekunder. 12 sekunder! Det var sværere, end jeg troede. En præstation på middel, må vi nok ellers sige. Hvad, Trine, hvordan er det gået? Jamen, det er gået godt, men jeg er ret træt nu. Og jeg har lidt brug for noget mad og styrke mig på. Det der ild, det var ret fedt. Det der elektriker noget, det var da meget sjovt. Jeg synes også, lungerne var vilde. Lungerne, de var så vilde. Jeg synes, det var helt vildt sjovt at se det hele for oven. Er der noget, du er blevet klogere på? Jeg var egentlig imponeret over, for eksempel, hvor meget de sosu-uddannede vidste om autonomi. Siger det over rigtigt. Vidste om kroppen. Autonomi. Jeg er virkelig ved at være træt. Anotami. Hvordan siger man? Anatomi. Ja. Det er sådan, man siger det. Ja, Mikkel, det var også DM i Skills for denne gang. Og tak til alle jer, fordi I så med. Og rock on!